Sånn, da vil jeg få lov til å ønske alle sammen hjertelig velkommen til denne forskningskaféen. Ja vel, det var det. Vi kommer så langt, og det er ordet ditt. Vær så god. Takk skal du ha, Pia. Takk. Hej alle sammen. Jeg hedder Louise Klinge, og jeg er fra Danmark. Jeg håber, I kan forstå, hvad jeg siger. Jeg håber, det går bra. I må sige, hvis jeg skal tale langsomt undervejs. Går det fint indtil videre? Nå, det er godt. Jeg skal lige se nu nikken. Jeg har lavet en PhD om den professionelle relationskompetence, og det er praksisnær forskning, jeg har lavet. Jeg har interviewet omkring 100 børn og unge om deres oplevelser af relationen til deres lærere, og så har jeg fulgt og interviewet en række lærere, og så har jeg videofilmet rigtig, rigtig mange timers undervisning for at se, hvad er det præcis, der sker i interaktionen, når det er, at børnene begynder at læne sig ind i undervisningen og involvere sig og engagere sig. Så hvad er det præcis, vi gør, når vi handler relationskompetent? Altså byder ind med noget i interaktionen, som gør, at børnene har det godt og udvikler sig, både fagligt, socialt og personligt. Og jeg har dels gjort det for, at vi kunne få et fælles professionelt sprog om noget, der ellers kan være lidt diffust og lidt personligt. Og så har det også vist sig, at min forskning jo bekræfter lærer i rigtig mange af de ting, man går rundt og ved, for jeg har jo netop fuld lærer, når det er. Altså, så intentionen har også været det her med at blive bevidst kompetent. Alle de bitte små ting, vi gør hver dag, som gør en kæmpe forskel for børnene, og være bevidst om, hvad er det præcis, det er, så vi kan tale om det. Og så min halve times oplæg her vil kort beskrive relationens betydning, og så vil jeg beskrive tre konkrete kendetegn ved den professionelle relationskompetence. Og så var jeg i min forskning ikke kun optaget af at kigge på, hvad er det, vi gør, når vi handler relationskompetent, men hvad er det også, der sætter lærere i stand til det? Altså, hvad er det for nogle betingelser, der skal være til stede for, at vi kan handle relationskompetent? Og der viser sig at være 7 betingelser, som alle sammen kan styrkes. Så dem vil jeg også lige kort nævne. I får alle slidesene, så der bor mere viden i slidesene, end hvad jeg kan nå at komme omkring på den her halve time. Men jeg tænker, at de kan blive sendt ud bagefter. Ja. Og der kommer også et par refleksioner undervejs, så det bliver ikke kun mig, der snakker her i den næste halve time. Men jeg vil starte med at vise jer den mest informationstunge slide, nemlig det slide, der opsummerer international og national forskning om, hvad er det, relationen rent faktisk har en betydning for. Det vi ved, det er, at relationen mellem lærer og elev har en betydning for børnenes læreprocesser, deres faglige resultater. Relationen har en betydning for deres livsglæde, at man begyndte at undersøge i OECD. Relationen har en betydning for børnenes relationer til hinanden, altså for de sociale relationer i klassen. Og så har lærer-elev-relationen en betydning for deres trivsel i det hele taget, deres selvværd, deres stressniveau, deres selvregulering, altså evnen til at kunne regulere sine følelser, og også deres nervesystems modstandsdygtighed, altså resiliensen i nervesystemet, er også påvirket af relationen til læreren. Og så har vi betydning for deres fremtid. Så, det er verdens vigtigste job, I har. Der findes ikke rigtig noget, der er vigtigt, og det er en fuldstændig enorm betydning, og det her, det er en opsummering af rigtig, rigtig meget forskning over hele verden, men jeg vil lige vise jer et enkelt citat af en pige, jeg interviewede i 6. klasse, i 7. klasse, som viser hele den eksistentielle dimension, der er af relationen. Pigen, hun sagde til mig, faktisk mens hun begyndte at græde i interviewet, der sagde hun, jeg vil gerne have, der kommer en ny klasselærer, som kan se mig meget bedre, hvis du forstår mig. Fordi, ja, jeg har lavet ballade, har pjekket, har lavet det ene og det andet, men forstår du mig, jeg kan også godt forandre mig, men det er det, min lærer ikke tror, jeg kan. Jeg læste 3 bøger på 3 uger, så er nogle tykke nogen, og det eneste, jeg får er, ja, det er godt, bare gå ned i biblioteket og låne en ny. Så gad jeg jo ikke. Hvornår er det, jeg sidst har læst, det kan jeg ikke engang huske.
Så vi ser den faglige negative konsekvens af en negativ relation, men så ser vi også det her helt eksistentielle, en lærer, der kan se mig meget bedre, se bag ved den negative adfærd, jeg har, og bliver ved med at tro på, at der er også andet og mere. For vi viser jo alle sammen kun omverdenen en flig af os selv. Der er jo altid alt muligt andet og mere. Så, alle de her ting, som relation har en betydning for, det om relation får en positiv betydning for de her ting, eller en negativ betydning for alle de her aspekter, det afhænger i høj grad af den professionelle relationskompetence. Så lad os prøve at zoome ind på, hvor I består den her relationskompetence. Og der er en meget vigtig pointe, og det er, for i hvert fald blandt skoleledere, skolerektorer i Danmark, der er lidt en fordom, at relationskompetence, det er sådan noget, nogen har, og så er der nogen, der ikke har det. Sådan er det ikke. Det er, som Per siger, det er en almen menneskelig kompetence. Men det, der varierer, det er, om vi handler relationskompetent. Men nu vil jeg lige give jer en lille opgave, som har en pointe. Hvis I lige vil rejse jer op og gå rundt og give tre forskellige mennesker et håndtryk. Forstår I? Lige gå og forstå og give tre forskellige mennesker et håndtryk, inden I sætter jer igen. Værsgo, lige gå rundt og give tre håndtryk. Værsgo. Ja, tak skal I have. Okay, pludselig så emmer rummet af relationskompetence, fordi at relationskompetence handler om at kunne afkode andres signaler og reagere hensigtsmæssigt, så vi kan være i et positivt samspil. Og det gør I alle sammen lige nu. Der er ikke nogen af jer, der brager ind i den anden, og der er ikke nogen, der står sådan her. Vel, det er sådan lige tilpas. Ikke for meget, ikke for lidt, men lige tilpas. Og det er sådan set den almen menneskelige relationskompetence i nøddeskal. Det handler om at kunne afkode andre menneskers signaler og reagere hensigtsmæssigt, så man kan være i et positivt samspil. Selvom det er ret enkelt, så ved vi også godt, at når vi kommer trætte hjem efter en lang arbejdsdag, så er det ikke altid der, vi kan afkode vores families signaler og reagere hensigtsmæssigt, vel, for vi vil bare gerne være alene. Så relationskompetencen bor i os. Vi er alle sammen født til at kunne afkode andre menneskers signaler, for vi har brug for hinanden som mennesker. Vi er jo en sart art, nøgen og på to ben, ikke? Så vi har brug for hinanden. Så vi er skabt til at kunne det her. Men om vi handler relationskompetent, det afhænger af den kontekst, vi er i. Hvordan påvirker de andre os? Det afhænger af vores indre tilstand. Er vi glade? Er vi trygge? Er vi nysgerrige? Er vi vrede? Er vi irriteret? Og så afhænger det af de samspil, vi har været igennem livet. I hvor høj grad kunne andre afkode vores signaler? Så. Men det her, det handlede bare om at hygge sig. Når man er lærer, skal man jo danne og uddanne, så den professionelle relationskompetence er mere kompleks end det her. Den professionelle relationskompetence handler om at fremme hver elevs trivsel og udvikling, både fagligt, socialt og personligt, og klassens læringsfællesskab. Det tror jeg godt, når man koger det ned sådan der, man kan fornemme, det er en ret krævende opgave. Det er ret komplekst at stå over for 8. Jeg ved ikke, hvor store klasserne er i Norge. I Danmark må der være 28 børn. Hvor mange må der være i Norge? Er det det samme? 28? Ja. Det er en ret krævende opgave at stå en voksen over for 28 børn. Ikke særlig mange kvadratmeter per barn. Og så bidrage til, at de udvikler sig alle sammen fagligt, socialt og personligt. Og min konklusion efter at have observeret rigtig meget undervisning, det er, at der er ingen, der handler relationskompetent altid, men alle gør det indimellem. Det er meget, meget vigtigt. Det er altså ikke sådan, at der er nogen, der altid handler relationskompetent, og så er der nogen, der aldrig gør det. Alle gør det indimellem. Samtidig skal det også understreges, at relationskompetencen er altså ikke et eller andet quick fix, som løser alle verdens problemer. Fordi den professionelle relationskompetence, det er nødvendig, men det er ikke en tilstrækkelig betingelse for, at klasser kan blive læringsfællesskaber. Det vil sige, at man kan gå for undervisning, man kan have handlet relationskompetent, men alligevel blev alt kaos. Fordi der måske sad børn, der havde så store behov for, at der var flere voksne i rummet.
fordi de kunne ikke holde koncentrationen alene. Eller man overtog måske en klasse, der havde haft så mange skiftende lærere, at de tænkte, du er bare endnu et nummer i rækken. Hvorfor skal jeg respektere dig? Så der kan altså være nogle ting, som ikke har overhovedet med den enkelte lærer at gøre. Men det er stadigvæk en nødvendig betingelse for, at klassen kan blive til et læringsfællesskab. Men det er vigtigt at sige, at selvom I handler relationskompetent, I kravler op på stigen, så er det altså ikke sikkert, at I kan nå æblerne alligevel. Det er ikke sikkert, at det bliver fantastisk undervisning alligevel. Så. Men hvad er det så, vi gør, når vi handler relationskompetent? Jo, da jeg skulle skrive konklusionen på min PhD og sammenholde det, hvad fortæller børnene, hvad siger lærerne, hvad kan jeg se på videooptagelserne, så var der 194 pointer, der var relevante. 194. Og jeg tænkte, det er godt nok dårlig forskning det her, ikke? Hvem kan overskue en konklusion på 194 punkter? Så jeg gik i gang med at koge det sammen og koge det ned og uddrage essensen, og så endte det med tre konkrete kendetegn ved de handlinger, der bidrager til børnenes udvikling, både fagligt, socialt og personligt. Og det er meget godt, fordi så er der netop plads til at handle relationskompetent på rigtig, rigtig mange måder. Der er bare tre overordnede paraplyer, som ligesom, som vi kan putte handlingerne ind under. Men lad mig prøve at vise, hvad det er for nogle tre kendetegn. Det ene kendetegn, der måtte jeg opfinde et ord for at beskrive, hvad det var, hvad det er, man gør. Fordi det, der går igen hos alle de børn, jeg har interviewet, og det, der også går igen i international forskning, det er, alle børn er optaget af at mærke, om de har en betydning for den voksne. Der er også amerikansk forskning, der viser, at det ikke er I like my teacher, det er my teacher likes me. Så. Og når vi viser børnene, at de har en betydning for os, at vi har dem på sinde. Kan man sige det på norsk? Man har nogen på sinde. Man har sin opmærksomhed rettet mod dem. Man vil dem gerne. Så er der jo mulighed for, at vi kan blive afstemt med hinanden. Daniel Stern, den store udviklingspsykolog, taler om attunement, altså afstemning, når vi er på bølgelængde med hinanden. Så jeg opfandt et ord for at beskrive, hvad der skal til for, at det sker, og det har jeg valgt at kalde for afstemmere. Så det første kendetegn ved den professionelle relationskompetence, kan vi sige, er det her begreb afstemmere. Altså det vil sige, det er alle de nonverbale og verbale udtryk, som giver børnene en oplevelse af, at vi har dem på scene, at vi gerne vil dem. Det er altså alt det, vi gør med vores kropssprog, med vores mimik, med vores ord, som viser, jeg vil jeg gerne. Det er forskellen på at komme ind i klassen og sige, hej fem dage, godt at se jer, i dag skal vi arbejde med bronzealderen, i forhold til at komme ind, tænde for smartboardet og sige, ja, det er bronzealderen, vi skal arbejde med. I første møde, der udtrykker jeg nogle afstemmer ved at smile til dem og hilse på dem, og det næste, der har jeg ikke signaleret, at jeg har jer på scene. Modsætningen til afstemmer, det er fejlafstemmere. Jeg interviewede tre piger i 7. klasse, der sagde, det værste det er, når vi har tysk, og der er larm i klassen, og vores tysklærer siger, jeg er ligeglad med, at I larmer, jeg får min løn alligevel. Så kan man ikke mærke, at man har en betydning for den voksne. Så det er altså en fejlafstemmer. Nå, som sagt, I får slides, men bare I ved, at det går jeg hurtigt hen over det her, men at afstemmer kan se ud på alle mulige måder. Det er både i vores mimik, i vores gestik, i vores tonefald, vores ordvalg, måden vi placerer os på, at vi nogle gange er i øjenhøjde med børnene, og måden vi lytter på. Men det bliver jo altså kun en afstemmer, hvis de passer til konteksten. Så der er ikke en eller anden kogebogsopskrift, gør sådan, smil sådan, stil dig sådan. Det skal jo passe til konteksten. Så hvis man kommer hen til et barn med en stor blodtud, så vil et stort smil ikke være en afstemmer, vel? Så vil det være en fejlafstemmer. Og så skal det også være passende intensitet. Kender I ikke til, at man taler med en person, der lytter meget aktivt, men vedkommende står lige lidt for tæt på, og så træder man måske et skridt tilbage, og så træder de måske et skridt med frem. Så vi bliver ikke afstemt. For det handlede om at kunne tilpasse kommunikationen med den anden. Og så en sidste pointe, afstemmer kan lede til afstemninger. Så det vil sige, I kan komme ind til klasser, vise dem, jeg vælger virkelig gerne, det bliver spændende, det bliver godt, og alligevel så bliver I mødt med korslagte arme og stone face. Og det gør det meget hårdt arbejde som lærer, når det finder sted, at man ikke kan mærke, at vi bliver afstemt.
Men vi skal blive ved alligevel. For alle interviews med børn og unge viser, at selvom de ikke viser tilbage, at de er glade for, at I viser dem venlighed, så gør det en kæmpe forskel for dem. Der kan bare være så meget på spil imellem dem. Så meget positionering i forhold til at holde på facaden, at man ikke vil vise, at det dejlige ens lærer kommer ind venligt i møde. Okay, så det var afstemmer. Det første kendetegn ved relationskompetencen. Og det er der, hvor der er et overlap mellem den almenmenneskelige relationskompetence og den professionelle. Men jeres opgave var jo også at danne børnene. Børnene skal efter. Jeg tror, i Danmark der går de i skole cirka 11.000 timer i deres skoletid. Jeg ved ikke, om det er cirka det samme i Norge. Men vores opgave er jo, efter 11.000 timer cirka, så skal de gå ud, både kunne og ville bidrage til samfundet. Ikke? Være samfundsborgere, der interagerer positivt med deres familie, deres venner, deres lokalsamfund, naturen. Og alle de aspekter af den professionelle relationskompetence, det benævner jeg for omsorgsetiske handlinger. Så hele det dannende aspekt af relationskompetencen kalder jeg for omsorgsetiske handlinger. Det er inspireret af en vidunderlig professor i uddannelsesfilosofi, der hedder Nell Nodding, som er tidligere lærer og skoleleder. Og det handler om, at vi gennem vores omsorg og respekt for børnene styrker deres etiske ideal om at møde verden omsorgsfuldt og respektfuldt. Så I kan se her, hvis den voksne her kun holdt om barnet, så var det omsorg. Men fordi vi nu her ser, barnet holder om det næste barn, så kan vi se, at barnet her har fået styrket sit etiske ideal om at møde verden omsorgsfuldt og respektfuldt. Det er jo den eneste vej frem til, at vi får en god verden. Det er, at vi lærer dem, hvordan tager vi vare på hinanden. Hvis vi skal konkretisere, hvad er omsorgsetiske handlinger? Ja, det er, når vi er i dialog med børnene, når vi taler med dem og ikke kun til dem. Når vi bekræfter noget positivt i dem, i stedet for at fokusere på negativ adfærd. Hvis der er larm i klassen, så kan man jo enten skælde ud og sige, nu tager jeg og holder jeres mund, så I kan få en besked, men man kan også sige, hvor er det dejligt, at I er så fulde med energi. Den energi skal vi bruge til noget godt. Det er to forskellige måder, ikke, at reagere på. Når man er rollemodel, at vi ikke råber børnene ind i hovedet, at de skal respektere hinanden, men at vi siger det venligt og respektfuldt. Og når vi lader dem praktisere et etisk ideal, altså når de får mulighed for at bidrage til omverdenen, de får mulighed for at øve sig på at være samfundsborgere. Lad mig give et eksempel. Jeg kender en i Danmark hedder det håndværk og design. Jeg ved ikke, hvad det hedder i Norge. Er også håndværk og design? Ja. Okay, men jeg kender en håndværk og designlærer. Hun har en 6. klasse, og hun har fundet på, at de designer små lapper, der bliver syet sammen til tæpper, som de så giver til hjemløse. Og da hun første gang så, hvad det gjorde ved de hjemløse, og få overrækt de her tæpper af børnene, men også hvad det gjorde ved børnene, og overrække tæpperne, så siger hun, det fortsætter jeg med resten af mit lærerliv. Og I kan lige se nogle af de her lapper her, så skriver børnene, solen skinner på dig. Den er nogle gange bare bag en sky. Ikke? For kærlighed til livet. Husk, at alle har respekt for dig i 6. uge. Det har de skrevet til de her hjemløse, ikke, at syde dem sammen til tæpper. Det er en omsorgsetisk handling, at børnene får mulighed for at gøre en forskel for omverdenen. Ligesom hvis de arbejder med FN's 17 verdensmål, eller hvis der er legepatrulje, eller store venner læser for små venner, eller man hænger børnenes kreationer op på væggene. Alt det er omsorgsetiske handlinger. Men det er også her, vi ser, at relationskompetence, det er ikke det samme som konfliktsky hensynsbetændelse. Det er altså, at relationskompetence er ikke det samme som, at børnene skal hele tiden vise, at de kan lide mig, det skal hele tiden være smilende og hyggeligt, ellers har jeg ikke handlet relationskompetent. For når vi nogle gange inviterer børnene til at bidrage til omverdenen, så vil de sige, gud, vi ej. Hvis I for eksempel ser en pige stå på skateboard, hun er vildt god til det, og så siger I, kære Bolette, du er så god til det skateboard. Det kunne være spændende, hvis du fortalte os i klassen om, hvordan du gør, og så kan vi måske arbejde med det i idræt. Så siger pigen, det gider jeg sgu ikke. Så vil en afstemmer være, ej, men det forstår jeg også godt, det skal du ikke. Men en omsorgsetisk handling vil være, det kan godt være, du ikke har lyst, men jeg tror på, at du kan. Og det er vigtigt. Jeg skal nok hjælpe dig. Det er,
Vi ser det udtrykt i et lille digt af en fransk digter, der hedder Apollinaire. Han siger, kom hen til kanten, sagde han. Det kan vi ikke, vi er bange, svarede de. Kom hen til kanten, sagde han. Det kan vi ikke, vi vil falde, svarede de. Kom hen til kanten, sagde han. Og de kom derhen, og han skubbede dem, og de fløj. Så det her med, at alle børn har en mulighed for at erfare, at jeg kan mere, end jeg lige har lyst til, eller jeg lige tror, jeg kan. Det er det, der ligger i det omsorgsetiske. Ja, så skal vi nå frem til det tredje og sidste kendetegn ved de relationskompetente handlinger. Men der vil jeg stille jer et spørgsmål, så der kommer en lille refleksion nu, inden jeg fortsætter. Så I får nu et meget vigtigt spørgsmål. Fra jeres lærerliv, hvornår oplever I, at eleverne engagerer sig? Siger man også engagerer sig på norsk? At man involverer sig, engagerer sig, tager fat, arbejder. Yes. Okay, så hvis I lige vil kort tale med hinanden om, hvornår ser I noget engagement i jeres undervisning? Måske ikke hos alle eleverne på én gang, men nogle af dem, der ligesom lyser op i øjnene og engagerer sig. Fortæl lige med hinanden om det i et par minutter. Værsgo. Ja, tak for jeres engagement. Nu kan jeg ikke nå at høre, hvad I talte om, men jeg er næsten sikker på, for jeg har spurgt rigtig, rigtig mange lærere gennem årene, jeg er næsten sikker på, at det, som I taler om, vil I kunne genkende i det, jeg siger nu. Og man ved nemlig rigtig, rigtig meget om engagement. For cirka 50 år siden, for 50 år siden, så var der to amerikanske professorer, Edward Deci og Richard Ryan, der stillede sig selv et virkelig godt spørgsmål. De sagde, okay, når børn bliver født ind i verden, så har de jo mod på at engagere sig. De kravler ud i verden og putter den ind i munden og griber fat om den, og der er ikke nogen, der skal ikke pisk eller gulerod til, for at børn leger. Der er bare en indre motivation efter at engagere sig. Og så undersøgte de så med forskere i hele verden, hvornår ser vi det engagement i løbet af livet? Og så har de fundet ud af med forskere i hele verden, at alle mennesker på tværs af etnicitet og alder og køn har tre psykologiske behov. Så alle mennesker har brug for at opleve autonomi, kompetence og samhørighed for at trives og udvikle sig. Og autonomi eller behovet for at opleve selvbestemmelse, det var det første, de fik øje på, så derfor hedder teorien Self-Determination Theory eller selvbestemmelsesteorien. Og det er det sidste kendetegn ved relationskompetencen. Det handler om, at vi understøtter de her tre psykologiske behov. Så hvis vi skal se oversigten her over det. Det tredje kendetegn ved den professionelle relationskompetence, det er, at den voksne understøtter de her tre psykologiske behov. For at opleve autonomi og kompetence og samhørighed. Så lad mig lige knytte et par ord til hver af de her behov, og så vil I formentlig kunne genkende det, I sad og snakkede om. Det første behovet for at opleve autonomi. Alle mennesker vil gerne sidde ved rattet i sit eget liv. Så der skal i undervisningen være plads til børnenes initiativer. Men de kan jo altså ikke altid sidde ved rattet alle sammen, vel? Så får vi
100 meter løb uden retningssans. Altså, så der er mange ting, som vi har bestemt, at børnene skal, men det gør heller ikke noget, man nogle gange sidder på bagsædet. Det gør ikke noget, man kan godt opleve autonomi, selvom man ikke sidder ved rattet, hvis man kan se en mening med den retning, man bevæger sig i. Så når børnene kan se mening, og de gerne frivilligt vil tilslutte sig undervisningen, så oplever de stadig autonomi. Så måske taler de om, at børnene engagerer sig, når I er engageret. Fordi måske tænker et barn, den der bronzealder, den er ikke lige noget for mig, men hun ser godt nok engageret ud, hende læreren. Jeg giver det en chance. Så det handler om, at man gerne frivilligt vil tilslutte sig noget. Selvom man ikke selv har bestemt det, så vil man gerne helhjertet sige ja. Så måder at opleve og understøtte autonomibehovet, jamen det er blandt andet, når barnet oplever, at initiativerne bliver hørt, at der er nogle valgmuligheder. Det kan være bitte små ting, at man i billedkunst selv bestemmer, om man må male den blå eller rød. Når man bliver mere inviteret end kontrolleret, og når det, vi laver, giver mening og er vedkommende. Så er der kompetencebehovet. Det her dybe behov efter at tro, det her dybe behov efter at kunne lykkes med det, man gør. Hvis det barn kun falder ned fra linen, så vil han ikke have mod på at prøve igen. Så det svarer rigtig meget til Bandura's self-efficacy, hvis I kender begrebet om self-efficacy. Konkrete veje til at give børnene oplevelser og kompetence, det er, jeg kan overskue det, jeg skal. Der er altså en struktur. Jeg føler mig tryg. Der er nogle rammer. Læreren er tydelig. Jeg er aktiv. For hvis ikke jeg er aktiv, så kan jeg ikke fastholde koncentrationen. Og så hører jeg ikke beskederne. Og så kan jeg ikke føle mig kompetent, for så får jeg skæld ud, fordi jeg ikke følger med. Så jeg arbejder aktivt. Der er nogen, der tror på mig. Jeg bliver mødt af positive forventninger. Så står der hen imod sprog, i stedet for væk fra sprog. Det betyder, at vi siger, hvad vi gerne vil have, i stedet for, hvad vi ikke vil have. Hvis jeg siger til jer, I må ikke tænke på en stor lyserød elefant, så kan jeg forestille mig, at der toner en lyserød elefant frem på jeres nethinde, fordi vores hjerne ikke hører ikke. Så vi skal sige til børnene, hvad vi gerne vil have. I skal sidde stille, vi skal gå på gangen, vi skal age hinanden, vi skal ikke slå, eller alle de der ting. Ikke? Vi siger, hvad vi gerne vil have. Godt. Og så når børnene producerer noget, når de skaber noget, når de kan se, at de kan lykkes, så føler de sig også kompetente. Men i alle verdens skolesystemer har vi en udfordring med, at for få børn føler sig kompetente, fordi vi har et meget snævert fokus på boglige styrker. Vi har stadig en 200 år gammel skole, som er meget bogligt orienteret, og det er et problem, for i virkeligheden ser mennesket sådan her ud. Det er homunculus, som viser, hvordan vores nerveceller er organiseret. Og vi har homunculus har meget, en meget stor mund, fordi vi har en stærk koncentration af nerveceller i vores læber. Og så har han en meget store hænder, fordi vi har en stærk koncentration af nerveceller i vores hænder. Så vi er altså kommunikerende og sansende væsener. Og det er et gennemsnitsmenneske. Alle jer, der underviser de mindre børn op til mellemtrinnet, I skal forestille jer endnu større munde og endnu større hænder. Men så har vi lidt et paradoks i skolen, ikke? Fordi, som en franskmand har sagt, her i livet lærer mennesket først at gå og tale, dernæst lærer det at sidde stille og holde mund. Så måden, vi nogle gange kommer til at lave undervisning for meget undervisning, hvor de sidder i rette vinkler, det var simpelthen ikke den mest effektive måde, de lærte på. Og nogle af børnene udvikler vanskeligheder, de bliver urolige, og ind imellem skal vi se dem som whistleblowers, der viser, hvad de i virkeligheden alle sammen har brug for, og være meget mere aktive. For de skal nødig ende sådan her, ikke? Vi ved alle sammen godt, at Pippi er fyldt med læringslyst og nysgerrighed. Ikke? Skolen blev ligesom bare ikke helt det sted, hvor den kom til udtryk. Så er der det sidste behov, behovet for at føle samhørighed, altså det her med at være en værdifuld del af et fællesskab. At opleve, der er brug for mig, jeg står ikke alene. Og børnene har både brug for at føle samhørighed med jer, og det sker, når I udtrykker afstemmer, så kan I føle jer forbundet med hinanden, men de har selvfølgelig også brug for at føle samhørighed med hinanden. Så rigtig meget uro i undervisningen skyldes ofte, at vi har glemt deres behov for at kommunikere med hinanden. Fordi som en pige i 6. klasse sagde til mig, når jeg lige ved at forstå det, så taler læreren bare videre.
Så det her med at sidde og føle sig lidt dum, lidt ensom, så kan man godt have brug for at gribe fat i sin kammerat, ikke? For at få styrket sin samhørighed. Så det behov skal vi selvfølgelig også understøtte. Ja, det var de tre kendetegn ved den professionelle relationskompetence, og nu tror jeg, jeg har 3-4 minutter tilbage til også lige at tale om, hvordan bliver vi i stand til at gøre alt det her. Jeg skal lige sige, at jeg fik nogle midler af undervisningsministeriet i Danmark til at lave film om, hvordan ser det her ud i praksis. Så bare I ved, at inden på det, der hedder filmkompaniet.dk, der ligger der gratis film, hvor man ser lærere undervise i 1., 2. og 7. klasse. Og så står der de her begreber på, når det er i spil. Så man kan blive bekræftet i, nå ja, er det bare det? Det går jeg da også at gøre rigtig tit. Ja, filmkompaniet.dk. De her tre kendetegn, altså at vi helt almen menneskeligt viser børnene, vi vælger gerne, at vi tager det dannende aspekt på os og klæder dem på til at gå ud efter endt skolegang og bidrage til omverdenen, og at vi understøtter deres psykologiske behov. Det er det, vi gør, når vi handler relationskompetent. Og det er krævende. Det er derfor, der er ikke nogen, der gør det altid. Jeg var rigtig optaget i min forskning af at se, hvad er det, der skal til for, at det lykkes. Så jeg har interviewet mange lærere om, hvornår er det, vi lykkes med det her. Så det er det sidste slide, jeg vil vise jer, der lige handler om, hvad er det for nogle betingelser, der skal være til stede. Og de 7 faktorer, som understøtter professionel relationskompetence, er disse. Nu sagde jeg, at de her psykologiske behov var almen menneskelige, så det gælder selvfølgelig også lærere. Så I har også brug for at opleve autonomi og kompetencer som hørighed i jeres arbejdsliv. Fordi det er det, der giver jer arbejdsglæde og giver jer det engagement, som børnene har brug for, hvis de skal følge jeres dagsorden og skal følge jeres lederskab. Så det handler altså rigtig meget om rammer og strukturer i hverdagen. At I kan se mening med de opgaver, I bliver pålagt, så I har lyst til at sige ja. Så I er klædt godt på, så I føler jer kompetente, og der er de ressourcer til rådighed i skolen, I har brug for, og så I føler samhørighed med jeres kollegaer, med eleverne, med forældrene, med ledelsen. Alt det er afgørende for jeres arbejdsglæde. Så for at handle relationskompetent har man selvfølgelig brug for at vide så meget som muligt om børn og læreprocesser. Hvor lang tid kan børn koncentrere sig? Hvad kan være årsagen til deres adfærd? Men man har også brug for at kende de børn. Man har også brug for en specifik viden om de børn, man underviser. Så det her med, at vi nogle gange har skemastrukturer. Jeg ved ikke, om det også er sådan i Norge, at hvis man for eksempel har et smalt fag som fransk eller geografi, så er man måske kun i en klasse 2 lektioner om ugen i rigtig mange forskellige klasser. Det gør det rigtig vanskeligt at handle relationskompetent, fordi man ved ikke, at de børn har lige brug for, at jeg skal forklare det sådan til dem, og hun har lige brug for, at jeg lægger en hånd på skulderen, og man har også svært ved at lære deres navne at kende. Altså alle sådan nogle ting spænder ben for, at man kan handle relationskompetent. Så er der den tredje, der har opfandt jeg også et udtryk for at forklare, hvad det er. Altså, lad mig prøve at forklare det. Receptiv rettighed. Reception betyder at modtage. Så når vi forholder os receptivt, så modtager vi indtryk fra børnene. Har de lige brug for en pause? Skal jeg lige forklare det til dem igen? Vi modtager indtryk fra indholdet. Jeg har planlagt det her, men jeg kan mærke, at der er brug for noget helt andet. Og vi er også opmærksomme på os selv. Som en lærer siger, når min stemme er ved at blive skinger, så ved jeg, at jeg lige skal trække vejret. Der er ingen børn, der gider at høre på skingre stemmer. Så vi er altså modtagende over for børnene, indholdet os selv. Men vi lader os ikke overmande. Der er også noget, vi vil. Vi er også rettet. Og jeg håber, I kan fornemme, at det er det, der sker, når vi lykkes med at sammenstemme børn, indhold med os selv. Altså elementerne i den didaktiske trekant. Og det er meget, meget krævende. Det er derfor, man synes, man underviser for meget. Ikke? Man har hele sanseapparatet åben for at sammenstemme børn, indhold og sig selv. Og det, som min forskning viser, det er, at for at kunne forholde sig receptivt rettet, så lykkes det kun, når vi er nærværende. Når vi ikke bliver afbrudt af 30 praktiske beskeder, lige inden vi skal ind og undervise. Du skal lige huske at ringe til de forældre. Vi har et møde senere. Så vi skal have fuld fokus på børnene, når vi træder ind. Så skal vi kunne forholde os mentaliserende. Når vi mentaliserer, så prøver vi at forstå børnene indefra, samtidig med, at vi ser os selv udefra. Det er sådan, jeg ved ikke, om I alle sammen kender begrebet mentalisering, men empati handler om at prøve at forstå andre. Når vi mentaliserer,
så justerer vi også vores egen adfærd i forhold til den anden. Det er meget krævende. Man kalder det personlighedsudviklingens kronjuvel. Det er meget krævende, men vi træner det, når vi har tid til at reflektere over, hvad var der en selv? Hvad Søren var grunden til, at han gjorde sådan? Så når vi har tid til refleksion, så styrker vi mentaliseringen. Så skal vi være i nogenlunde godt humør. Positive følelser, står der. Da jeg skulle forsvare min PhD, så var der en af dem i bedømmelsesudvalget, Per Fibæk Laursen, han er professor i pædagogik i Danmark. Han sagde, hvad skal vi kræve af lærere, at de kan gå glade på arbejde? Nej, det kan man jo ikke kræve af nogen mennesker. Men vi skal vide, at hvis vi er meget, meget negativt stemte, så kan vi ikke handle relationskompetent, for det handler om at bidrage til børnenes udvikling. Og mine interviews med børnene viser, at når lærerne er meget negativ, så bruger de så meget energi på at afkode. Er det mig, hun er sur på? Er der noget galt? Er det noget, vi har sagt? Er hun stadig vred? Kan jeg godt spørge hende nu? Så de binder deres energi til vores emotionelle tilstand. Plus også, at vi ved, at når mennesker er meget negativt stemte, så får vi tunnelsyn. I ved, når I er meget vrede og irriteret, så er der ligesom ikke så mange måder at gøre tingene på. Hvor når vi er i nogenlunde godt humør, så får vi keglesyn. Så kan vi se nuancerne. Og tunnelsyn er godt, når man skal nå flyveren. Men når man skal bidrage til børns udvikling, så skal man helst have keglesyn og kunne se en masse nuancer. Og det er selvfølgelig ikke bare den enkeltes eget ansvar, det er jo, hvad er det for en skolekultur, vi skaber? Er der grund til at være i nogenlunde godt humør? Ikke? Det er jo også noget om rammer og strukturer. Og så er der den sidste, faglig viden og didaktisk kompetence. Som en lærer siger, når ikke jeg er velforberedt, så er det, at min lunte bliver meget kortere. Så bliver jeg meget lettere irriteret over for børnene. Og så siger hun, gud, det er jo intet uretfærdigt, det kan de ikke gøre for. Men det ved vi forskningsmæssigt, at hvis ikke man føler sig hjemme i det, man skal formidle, så bliver man meget mere kontrollerende. Nej, vi kan ikke gøre det, I foreslår. Vi gør det på min måde. Så det handler altså om, at lærere ikke bliver hævet ind som vikarer i alle mulige fag, men de føler sig hjemme i det, de skal formidle. Og så det her med en didaktisk kompetence, så man kan bygge bro mellem indholdet, børnene skal lære, og så børnene. Det vil jeg lade være de 35, tror jeg, det blev 35 minutters ord. Så forløbig tak, og jeg har formidlet min PhD, den ligger gratis at downloade, hvis man vil læse den, men så har jeg formidlet det i den bog, som så er skrevet sammen i en endnu mindre bog, og så har jeg også for nylig skrevet en bog, der hedder Det gode skoleliv, på baggrund af et projekt om børns læringslyst. Så, men det var mine indledende ord, og så må vi se, hvad der så skal ske nu. Tak skal I have.